Hej alle sammen. Nyt år og nyt mig. Det betyder selvfølgelig, at vi skal lære os selv lidt mere at kende, jo. Finde ud af, hvor er vores grænser, og hvad kan vi ændre ved os selv? Generelt ved jeg ikke, hvad fanden jeg kan ændre ved mig selv, udover at muligvis burde blive en større fed faget, altså. Jeg mener, hvis man kigger på, hvad jeg egentlig har opnået, og hvad jeg egentlig er, altså, jeg bruger stadig den her fucking dildo-mikrofon, jeg ikke har rengjort i 100 år, mit fucking DSLR-kamera, som jeg heller ikke har skiftet over ude i nogle år. Nye ting skal vi få på banen der. Det nyt look. Frisøren, er den ny? Det må være ny. Jeg ved i hvert fald, at jeg har fået nogle kommentarer om, at der er et eller andet galt med mit ene øje her. Og ja, det er rigtigt. Jeg er blind på det, så det betyder, at jeg ser lidt spasseragtig ud. Jeg tror, vi kan ændre lidt på det. Så derfor har jeg lavet min egen hjemmelade. Sådan. Øjeklap her, tror jeg, virker. Den skal nok udvides lidt. Sådan. Sådan. Der. Og så god som ny. Så god som ny der. Men for at jeg egentlig kan sige, at jeg er blevet til et nyt menneske, ikke bare fordi jeg nu er blevet til en kyklop, jeg bliver nødt til at teste mig selv. Så hvad er det mest toxic og mest retarderet, du kan finde på nettet, som der kan fortæl dig, hvem du er. Fucking Metro Expressen! Har du den rigtige musiksmag? Jeg skal finde ud af det her i 2017, altså. Jeg tror, den her blev lavet i DMA, der hvor Medina, hun åbenbart fik en nærespris. Så lad os se her. Vi starter med det nemme valg. Hvad vil du høre en søndag aften på anlægget? Coldplay. Bon Iver. Hvem i hedehule her? Lad os sige Coldplay. Hvem kan du bedst lide? Radiohead eller YouTube? Hvor er ingen af delene? Musikhistorien er fyldt med store ender. Jeg håber ikke, det er den type ender, jeg tænker på lige nu. Nigger! Nickelback og Neil. Fuck Nickelback! Jeg kan egentlig ikke se, om Metro Expressen vil tage sig selv seriøst, altså med det her lort. Fucking Muse. Til sidst, Volbeat eller Beach House? Volbeat, fordi de er danskere. Du har dårlig musiksmag. Hvor vi skulle da være en god start her. Wow, du har en elendig musiksmag. Hvad er det for noget lort, du altid hører? Hold det for dig selv. Del for guds skyld ikke dette resultat på Facebook. Du skal kraftedme ikke bestemme. Test dig selv. Bør du få en møfletning? Kan du overhovedet lide mø? Nej. Min forlystelse vil du først vælge i Tivoli. Hvordan i hedehule helvede? Hvad fuck har det med, hvad for en fucking flætning, jeg gerne vil have, mand? Fucking radiobiler, yes. Til sidst, er du klar på at blive den mest irriterende koncertgænger i rummet? Hvad fuck mener du med det? Vent, det er der allerede der. Hvad mener du med det? Du bør overveje at få en møflætning. Gæt hvad? Mit hår kan ikke leve sådan en flætning. For at jeg egentlig skal kunne kende min indre jeg, finde mit indre spirit animal, så jeg ved, hvem jeg skal leve livet efter, så må jeg finde ud af, hvem jeg er fra den store bagedyst. Først, hvem tror du selv, du minder mest om fra den store bagedyst? Jeg har aldrig set den store bagedyst. Jeg aner overhovedet ikke, hvad det går ud på. Det er noget med de bager. Jeg ved, at det er vores licenspenge, der går på det her lort. Jeg tror, det må være Gunnar, fordi han er den eneste, der ikke sådan rigtig kan gro et skæg. Han er sådan en taber, ligesom jeg er. Udover mælk, hvad foretrækker du så på din havregryn? Jeg tror, det var et bagedyst. Ved en polterabend-aktivitet, smadre tallerkener og ryge cigar. Hvis det seriøst skete på min polterabend, så havde jeg ikke nogen venner mere. Jeg er sat på mandestrip, fordi mig og Gunnar, vi begge to taber. Du er Iben. Men jeg valgte fucking Gunnar, mand! Jeg valgte ham, mand! Hvorfor fuck skal jeg være hende her? Fucking klamme masse jeg derinde. Selvfølgelig efter den lidt useriøse test, så bliver jeg nødt til at tage en lidt mere seriøs test for at kunne finde ud af, hvem jeg er sådan rigtig. Hvilken kage er du? Først vælg en kaffekop. Har du set Klassefesten-filmene? Hvor er knappen, der siger, at man blev tvunget til at se den? Hvilken tv-vært er bedst? Hvad fuck har det at gøre med, at jeg er en kage? Hvad skal du lave i weekenden? Shoppe og hygge, spændende kulturoplevelser, ud i naturen. Hvad blev der af at bare lægge ned og spille den af hele natten, mand? Hvilken emoji bruger du? Oh my fucking... Skal jeg nu vælge, hvad for en emoji, som jeg bruger til hvad? Til en kærlig besked? Abe? Ja, abe. Hej, søde skat. Det går godt. Jeg hygger mig rigtig meget. Abe, der lukker fucking øjnene, mand. Og I skal bare se mig på Snapchat, fordi der går det vildt for sig, fordi så har jeg en abe, der holder sig for ørerne. Hvilken tatovering vil du helst have?
Sådan en tramstamp der, og så fucking vinger på ryggen, som du viser, du har daddy issues, og sådan, I love you, og fuck dig over af, mand. Okay, for at finde ud af, hvad for en kage du skal være, så skal du finde ud af, hvor har du tænkt dig at snitte din arm, din emo bitch. Her, her, eller her. Og til sidst, hvilken transportmiddel bruger du mest? Sofaen. Ja, tak. Du er en selvironisk kage, mand. Boom, endelig. Endelig. En fucking test, der fortæller, hvem jeg er. Jeg er en kagemand. Fucking kagemand. Og jeg er stolt af det. Bør du date en landmand? Det er som om Metroexpressen, de bare set på fucking Se og Hør katalogen over, hvad der kommer i tv, og så bare tænkt, lad os lave en test, der baserer på alle mulige lorte reality-programmer. Fordi åbenbart er der nok, der læser dem. Åbenbart ikke. Der er 0 kommentarer. Tillykke. Jeg lavede noget, der var fuldstændig ligegyldigt. Fucking Christian Dam Nygaard. Brænd i helvedet. Hvad ser du her? Din mor. Hvad synes du om den store bag? Oh my god, hvorfor kan de ikke bare lade være med at minde mig om det lort? Hvad vil du vælge at tage med på en øde ø? Fucking rulleskøjter, jo. Til sidst, vil du være klar på at gå i svingerklub? Kan man møde bubber? Du må aldrig date en landmand. Resultatet er, bør du date en landmand, blev jeg må aldrig date en landmand. Fucking Metroexpressen er blevet til nazister lige nu. De fortæller, hvad jeg må og hvad jeg ikke må. Hvad fuck er det for noget? Hier werden in unseren Zeichen wieder siegen. Det skulle det mest retarderede, jeg nogensinde har set. Altså, jeg har set alt muligt på internettet, men Metroexpress, det er kraftedme med kagen, mand. Så det her, det var min video, hvor jeg sådan lærte mig selv at kende, og i umiddelbart har fundet ud af, hvad jeg nu er. Jeg er en fucking kagemand, som aldrig må date landmænd, og umiddelbart skal jeg have mig en fucking møflet. Hvad fuck er det for noget? Hvis I kender til noget andet resultat, jeg skal finde på internettet, jeg muligvis kan kigge igennem, eller i den virkelige verden, så endelig skriv det ned i kommentarfeltet. Og så vil jeg prøve at se, om jeg kan ignorere det. Men ellers, lad os se, hvor langt det er, det går i hvert fald. Jeg tror, det her er det værste show, jeg nogensinde har lavet det her. Hello, and thanks for watching this video. Remember to like and share this video with all of your friends. And subscribe to Sun Michael for more awesome videos and reviews. Have an awesome day, and remember to drink coffee.